Okay, vi har lavet et forsøg for afbøjning af lys gennem et optisk gitter, og så har vi haft noget apparatur, og det første det har været en spektrallampe med kviksølv. Den har vi så delt over, fordi det er farligt at se på den. Og så har vi et optisk gitter med 600 linjer per millimeter, og så har vi et spektrometer, som vi bruger til at se de forskellige afbøjninger i lyset. Ja, og hvis kameraet så kan komme herhen, så kan vi se, at nu er vi på 0. Nu er vi på 0 grader. Det vil sige, at det er her, hvor vores 0. ordensplet er. Og når vi så drejer det her spektrometer, så kommer vi op på 15 grader, og så burde vores første ordensplet gerne komme. Den kommer nu. Den første ordensplet, den er blå, og den er her, som I kan se, ved 15,7 grader. Det er lidt svært at se. Der er meget lys. Ja. Det var så vores forsøg